Velkommen til Kulturrunden, hvor jeg i dag har besøg af Kirsten Lillelund fra Galleri Klein. Hanit, hvad siger du til, at Hans har vokset vinger? Han tog. Det er stadig hans tænder, der fylder mest. Hanit, nu er du unødvendig streng. Han tog. De er ude i alt slags vejr. Hanit, du kommer aldrig til at forstå det, jeg elsker. Ja, Kirsten. Hvad var det, du havde? Hvad var det for en historie, vi fik der? Ja, det er en historie fra et projekt, jeg har lavet sammen med Dennis Gade Kofod. Det er ham, der skriver teksten, og jeg laver skulpturerne. Og vi kaldte det bånd, fordi alle skulpturerne havde snore på, og det handler om relationer. Altså, og i virkeligheden kalder vi det nu scener fra teaterstykker, som ikke er spillet. Altså, det startede på den måde, at jeg arbejder med at lave skulpturer og malerier. Og jeg udstiller også andre menneskers ting i galleriet. Mm. Men lige nu vil jeg godt fortælle om Dennis, mit projekt. Og der har jeg så arbejdet med at udvikle mine skulpturer, og mine skulpturer er altså noget mennesker. Og det her handlede så om relationer mellem mennesker, og jeg fik lyst til at samarbejde med nogen. Mm. Og kontakte Dennis, som tit har liket mine ting på nettet og sådan noget, og skrevet kommentarer, og som også bor på øen. Han bor i Rønne og er lidt yngre end mig, og jeg synes, han har sådan lidt fanden i voldsk, eller sådan noget, kunne måske sætte mig i gang med noget nyt. Og så kontakte jeg mig, om man havde lyst til at være med på det der projekt omkring med bånd. Og det sagde han ja til lige med det samme. Og så aftalte vi, at jeg lavede et antal skulpturer, som han så lavede tekst til. Han fik dem lidt ad gangen og fik den tilbage. Men hans idé endte med at blive noget med at inspirere Samuel Beckett. At lave det, de sagde. Ikke noget med digt, en handling, det, de gjorde. Og forholdt sig i virkeligheden meget frit. Altså, de kunne godt sige et eller andet mærkeligt, mens de lavede håndstand, eller den ene holdt den anden, eller havde en anden på ryggen og sådan noget. Og det var meget sjovt, for jeg troede egentlig, at han ville forholde sig lidt mere til udtrykket og billederne og sådan noget. Men der var han altså meget vild og meget fri. Og Samuel Beckett er jo surrealist, skrev jo skuespil, der var meget surrealistiske. Og det passede genialt godt, at han brugte ham. Altså, det inspirerede mig rigtig meget, fordi at det handler lidt også om, at mennesker har nogle gange både til at forbi hinanden, eller det bliver nonsens, så vi bare snakker derudad og sådan noget. Og også med en vis ærlighed og følsomhed i det stadigvæk, som jeg jo også gerne vil have vise med mine skulpturer. Så den blanding af nonsens og dybde og overfladiskhed og alt muligt på en gang, synes jeg var interessant. Mm. Og det fik jo så også, så gjorde vi så det, at da vi var nået de 10, hvor jeg ligesom havde lavet dem, så lavede vi 10 mere ud fra hans tekster. Så var det ham, der var først. Og der blev sådan ret vildt. Der var nogen, der stod på næsen, og der var nogen, der... Altså, der blev, det udviklede sig på den måde. Og det gjorde så, at vi fandt ud af... Ja, at vi lavede det så til Kulturugen sidste år. Og nu søger vi så penge til at få dem indtalt. Mm. Fordi det er jo teaterstykker. Mm. Og det er ligesom ikke, altså det var spændende nok, at Dennis læste dem op til Kulturugen, men det er lidt mere spændende, hvis man får forskellige stemmer på. Mm.
Så det vil sige, hvor mange skulpturer er der i alt? Altså til det her projekt er der 20 skulpturer, ja. Ikke? Og det så startede med, at du laver først 10, og ja. Så lægger han stemmer, eller han skriver en historie, som passer til... Ja, han skriver ikke historie, han skriver det, de siger. Ja, ja. Og så ja. Omvendt, så har han startet med at skrive ja. 10 små tekster, ja. Og så har du prøvet at lave en skulptur, der passer. Ja, til det. Ja, ja. Ja. Og så godt passer det heller ikke, og nu har vi faktisk byttet lidt rundt på. Okay. Vi har leget meget frit med det, ja. og det har ligesom gjort, at vi har fastholdt både absurditeten og altså, vi synes selv, at det er endt ret ja. Godt. Og det gør så, at vi så vil arbejde videre med et par andre projekter. Men Kirsten, inden du læser et par af figurernes snakken op mere. Ja. Jeg skal bare lige høre dig, hvad er de egentlig lavet af, de her skulpturer? Og cirka hvor høje er de sådan? Ja. Fordi vi ser nogle billeder af dem, men det kan selvfølgelig være svært at forholde sig til for vores publikum. Altså skulpturerne, altså de der 20 skulpturer, de er lavet af noget rigtig groft stentøjsler, ja. Som giver dem nogle sådan meget rustikke overflader, hvor man kan se sandet i dem og sådan noget. Og så er de sat på nogle marmorsokler, og så er de igen sat på nogle podier, der er skåret ud i noget groft træ, altså så de ligesom kan stå frit og snakke sammen. Jeg er ikke helt noget at lave podier nok til dem alle sammen, det kommer. Så nogle af dem, der har jeg brugt nogle gasbetonsten til at sætte imellem, men ellers så er det, eller nogle, ja. Så det er så er det blevet en helhed. Man kan gå rundt om dem. Ja. De har numre, og så kan man læse teksterne. Ja. Men vi tror bare, at det er mere interessant at høre dem, når man engang. Altså vi skal udstille dem senere sammen med vores næste projekter. Ja, så det er en udstilling, der skal lidt på tur. Ja, den skal på tur på et tidspunkt. Ja. Men lige nu kan man i hvert fald opleve den over i dit galleri i noget tid endnu. Ja, altså, vi har dem i hvert fald til kunstrunden, som jo kommer nu om lidt. Og så ved jeg ikke rigtigt, hvor længe de står fremme. Jeg ved ikke rigtigt, om de er fremme over sommeren. Nogle af dem er. Men de kommer så frem igen, når projektet er noget længere, ikke? Ja. Ja. Men du lovede, at du ville prøve at læse et par mere op for os. Ja. Ja. Nu, nummer 9. Han 1 siger, lige siden du gik fra mig, har jeg ikke haft lyst til kaffe. Tavshed. Han 1 fortsætter. Det er alt den mørke samlet i den lille kop. Tavshed. Han 1 igen. Det skræmmer mig. Jeg kan hverken tale eller tænke, når der er hældt op. Tavshed. Hører du mig? Tavshed. Hører du mig? Han tog pludseligt. Efter det, der er sket, er jeg ikke længere bange for at dø. Ja. Det er jo meget, meget fint, kan man sige, at få det ud af din skulptur. Det ligger meget tanke bagved. Ja. Altså det er to mennesker, der krammer og bundet sammen, ikke? Ja. Og så er der en kaffekok. Præcis. Altså det er jo så nemt. Altså, ja. Det er ikke alle, der har sådan en ting ved sig, men indimellem er det, ikke? Altså jeg har jo også valgt, altså der er noget, hvor de er ude i naturen, og jeg kan jo ikke lave en skov eller sådan noget. Der er bare sådan en potteplante eller sådan noget, ikke? Altså bare en lille, nogle gange er der kommet et lille symbol, ikke? Der bare det, og så har de fået en hat sammen på en af dem. Altså det er sådan nogle ting. Der er nogle detaljer på nogle af dem, ikke? Nogle enkelte har fået en nøgle om halsen, og nogle har fået bøger på huderne og sådan noget. Altså, der er kommet sådan nogle ting til, og det er meget inspireret af Dennis Samuel Beckett's stil. Ja. Er de sådan, og det er nogle detaljer, jeg normalt ikke sådan, ligesom har brugt så men meget. Men da du selv startede med at lave dine 10 første skulpturer, hvad var det for en tankegang, hvad var det for en proces, du kom igennem, når du nu står der med din ler, hvordan finder du så ud af, hvordan den her skulptur, den
kommer til at se ud. Har du et billede, inden du går i gang i dit hoved? Ja. Ja. Altså med de her skulpturer har jeg haft idéer, og så har jeg valgt nogle ud, ikke? Ja. Og faktisk havde jeg først bare idéer til nogle skulpturer, jeg ville lave, bare. Og så solgte jeg nogle af dem, og så ærgede jeg mig, måtte lave nogle nye. Og jeg har faktisk også solgt, altså jeg har lavet nogle af dem, har jeg lavet nogle ekstra, som jeg har solgt også af også, fordi de har faktisk været lidt populære, ikke? Ja. Men så har jeg lavet nogle, de bliver ikke magen til, det gør de aldrig. Men jeg har egentlig meget klar idé, nogenlunde. Hmm. Men det er ikke sikkert, at de næste projekter, at det bliver så tydeligt. Ja. Altså, jeg arbejder også med, at tingene bliver måske en lille smule mere abstrakte. Ja, ja, for så. Man kan sige, at de er jo meget figurative. Ja. Og jeg har også lagt mærke til, at der er jo ikke noget, du har jo ikke sådan kælet med noget glasur og sådan noget. Som du siger, det er meget sådan råt. Det er mere det, de siger, kan man fornemme, der er det vigtigt for dig. Nu er jeg jo ikke keramiker, jeg er billedkunstner, og jeg er malet mest. Og indtil for 5 år siden arbejdede faktisk ikke med leret. Jeg lavede skulpturer, men i nogle andre materialer, og så blev jeg meget glad for leret, ikke? Ja. Og jeg synes, altså, jeg arbejder med porcelænsler, de bliver blanke, ikke? Men med at lave porcelæn, og så bruger jeg mangan, ligesom der på de her, ikke? Jo. Og sådan noget, men det er meget enkle ting, jeg bruger. Jeg kan ikke lige se dem sådan blå. Men måske, for der kommer der farver, også på nogle ting hen ad vejen. Ja. Jamen lad os prøve at høre, hvad den sidste har at sige. Vil du høre den sidste? Den sidste figur, du har valgt ud. Jeg har en til, jeg også holder meget af. Ikke? Skulptur nummer 12. Han 1. Kan du huske Ole? Han 2. Ham, der sultede ihjel i det hule træ. Han 1. Ja, det er ham, jeg tænker på. Han 2. Hvad med ham? Han 1. I går så jeg hans søn i brusen, og jeg kom blot til at tænke på ham. Pause. Han 2. Det er så nogle indfald, der gør, at jeg virkelig elsker dig. Kirsten, det lyder som om, det har været et rigtig inspirerende samarbejde med Dennis Gade Kofod. Hvad har det ellers givet inspiration til? Altså, vi vil jo gerne fortsætte at lave lave nye projekter, ikke? Men samtidig giver det også inspiration til noget af alt det andet, vi arbejder med begge to. Så vi har da tænkt os at arbejde videre. Ja. Og det næste projekt har Dennis lavet tekst til, det er taler. Taler til lejlighedsfester, der ikke har været, der ikke er holdt. Ja. Og det er sådan nogle som de her, hvis jeg nu rykker lidt væk, så man kan få lov at se på det, du har taget med her. Ja, snup den her over. Der er begyndt at lave talerne. Ja. Altså, men hvor jeg også ligesom ved lidt bort, altså hvor jeg leger lidt med, skal det være naturalistisk, skal det være bare nogen, der står og holder tale, hvordan skal de holde tale? Og det har jeg ikke rigtig fundet ud af endnu, vel? Mm. Altså, nogen kan stå på stole, nogen kan måske have stolene på hovedet, og nogen ligger under stole og sådan noget. Ja. Og ellers skal jeg over i noget mere eventyrligt, ikke? At der vokser blomster op af hånden på dem. Ja. Det kunne man også godt sige, ikke? Jo. Har de næb måske, ikke? Altså, de kan godt se helt anderledes ud. Altså, jeg begynder at lege med det, men i hvert fald er jeg nået frem til, at jeg vil lave 10 skulpturer. Men det er først nogle stykker. Altså, og så sende til det, hvis jeg sætter lidt videre, ikke? Men altså, jeg satser lidt på, at det skal blive 10 lidt større skulpturer end de andre. Og hvor jeg bygger noget op med nogle stole. Derfor har jeg også lavet skulptur med nogle stole og sådan noget, og det vil jeg nok lege lidt mere med. Hvor det bliver bygget op, og så kan der være nogle elementer sammen med stole, i hvert fald på nogle af dem. Mm-hmm. Og så kan der også godt være borde eller noget andet, eller
noget udendørs, ikke? Også, jeg ved ikke, altså, men jeg har i hvert fald, jeg arbejder med det, og så, altså, jeg tror, at formsproget bliver nogenlunde naturalistisk, som de andre, men så har jeg tænkt mig at give dem sådan en overflade. Nu spurgte du, om jeg ikke kom glasur på, så. Det gør jeg ikke, men jeg bruger tit det her mangan, ja. Som jeg kommer på, og det får dem til at, ja, det ligner en lille smule, at det er bronze, ikke? Jo. Og det kunne jeg godt forestille mig, at den her serie fik. Mm. Det er noget, du putter på tid bagefter i nej, processen? Nej, man kommer det på inden brændingen. Ja. Altså, det er et kemikalie, simpelthen. Ja. Og der er forskellige kemikalier, du kan komme på, som ligesom går ind i leret og arbejder sammen med leret. Nogle bliver lidt mere matte end den her, der havde egentlig tænkt mig. Det kommer også an på mængden, ikke? Altså, om du vil have dem helt sorte og sådan noget. For eksempel denne her. Det er også et udtryk. Altså, jeg kunne også vælge måske at lave dem lange og tynde, eller sådan noget, ikke? Som jeg har arbejdet med her. Så jeg arbejder stadigvæk lidt med formesproget. Det er nogle af mine engle, ikke? Jo. Men hvor jeg godt kunne, altså, det er så et andet udtryk. Så jeg roder lidt med det, og måske også lave lidt grovere, at der ikke, altså, at nogle af detaljerne forsvinder, ikke? Ja. Det er stentøjslær, ikke også? Jo, det er. Ja. Det er det samme stentøjslær som det andet. Hmm. Men det er bare... de her, det er noget andet. Det er derfor, de er blevet blanke. Det her, det er det rå, som jeg kommer til at arbejde med, hvor de står mat, ikke? Ja, ja. Der er lidt, det er lidt forskel. Så man kan sige, at det her, det er små skitser til det, som du måske får lavet, kan man sige det sådan? Ja. Det er idéer. Mm. Men det er jo stadigvæk skulpturer, som jeg sælger i min butik. Ja. Ikke? Og dem her kan jeg godt sælge af, for det er ligesom min måde at få det ind i mig selv. Altså få idéerne ind. Mm. Og dem kan jeg bare tage nogle billeder af, og så tænke over og lege med. Så dem har jeg sådan set sat til salg, de men, her. Men kan man sige, Kirsten, hvis vi lige skal gøre det færdigt. Har du været inspireret af, at der jo faktisk har været en masse tomme stole ved en masse selskaber, som faktisk ikke blev holdt på grund af corona? Har det haft noget at gøre med de sidste par års virke? Det kan man godt sige, at de her historier har, ikke? Altså, det er tilfældigt, at den første historie blev senere til teaterstykker, der ikke er spillet, ikke? Og det kan man jo også sige. Altså, det kan man jo godt forbinde med corona i høj grad, ikke? Ja. Fordi teaterstykker, der ikke er spillet, det kan jo både være helt konkret teatrene, men det er jo overført jo, de spil, altså den masse stykker, vi ikke har spillet i de små hjemme og, og ude i verden og alt sådan noget, ikke? Altså, så det, på den måde er der jo, altså... kan man også forstå titlen, ikke? Jo, og en masse taler kan man også udenbart forestille sig. Ja, talerne kan være det samme også. Der ligger nede i skuffen derhjemme, fordi at seancen eller festen ikke blev holdt. Ja, måske behøver det ikke at være til fester. Det kan også godt være til lejligheder, så jeg er ikke helt klar over. Den skal Dennis være helt. Jeg laver talerne, der vokser op, men det kan være noget, der foregår ude i naturen eller... altså. Nogle helt andre steder. Men det arbejder vi så med, ikke? Men jeg er sådan på sporet, men der arbejder jeg meget intuitivt. Ja. Altså jeg bygger noget op, og noget bliver stole. Noget bliver måske bare form, og det ved jeg ikke endnu. Bliver noget af det, må jeg lige spørge, bliver noget af det bare en gang, ej, det var ikke godt, en gang ny ler, og så væk med det, og så fortsætter du en anden dag? Altså, jeg laver nogle ting, jeg er ikke er tilfreds med, men jeg synes bare sjældent, at jeg smider noget væk. Altså, så bliver det bare lavet om, ikke? Altså, men som regel bygger jeg videre på ting. Mm-hmm. Faktisk er det rigtig sjovt nogle gange med de ting, man egentlig er utilfreds med, og prøve at lave noget af dem alligevel. Altså, jeg kan godt lide den der proces, så jeg laver næsten altid noget, også på malerier, altså. Jeg ender altid med at som regel få noget ved det hele. Det er sådan en måde. Men, det er et arbejde. Men kan du ikke fortælle mig, hvor er vi henne i din arbejdsproces i sådan en skulptur som den her? Ja, altså egentlig vil jeg godt lige hive den her frem først. Ja, må jeg stille dem her bagved her? Ja, nu må du godt sætte dem væk. Nu har vi vist dem frem. Ja, altså denne her, det er en type, hvor jeg godt siger, hvor figurerne bliver mere abstrakte. Ja, jeg skal lige huske på, at jeg ikke får vælget dem. Ja. Og
især altså til den tredje historie, vi laver, det bliver rejser, der ikke er foretaget. Ja. Regner jeg med. Dem er der mange af. Ja, okay. Men det er også for mig, det er også vigtigt, at det ligesom, jeg kan forestille mig rejser, både sådan konkret, ikke? Mm. Men også sådan, rejser kan jo også være en masse ting, oplevelser. Ja. Det kan jo også være rejser mentalt, eller altså her inden for et lille område og sådan noget, ikke? Det kan jo sagtens. Det, ja. Men den kunne jeg godt forestille mig, at jeg vil arbejde lidt mere over i det abstrakte. Også for at komme. Jeg kan godt lide, for eksempel kan jeg godt lide sådan en figur her, som er noget mere spontan end denne her, synes jeg. Ikke? Hvor den er meget rotlade. Og det kunne jeg godt forestille mig, at jeg skulle rode med. Og det er de rejser, der ikke er foretaget. Det er derfor, jeg tager denne her med. Det er, de kommer til at være på pinde, men skulpturerne bliver samme størrelse, lidt større end den der, ligesom din første, ikke? Det bliver alles, men jeg laver meget på pinde, og nu har jeg samlet en række store pinde, og de skal alle sammen hænge i loftet. Mm. Og der skal sådan, de der rejser være, og meget af det, der bliver udtrykt, det er samspillet mellem menneskerne, der foretager rejserne, og deres bagage, simpelthen. Ja. Ja. De kan have alt muligt mærkeligt, men de kan have dyr og noget, der hænger på pinder. Altså, ja. Altså ja. Det bliver, og de skal alle sammen hænge. Ja. Så det bliver tredje del. Ja. Der fortalte du mig også over i galleriet, da jeg var på besøg, at man jo også kunne have andet end en kuffert med på slæb, når man som menneske i hvert fald kunne man også have en følelsesmæssig bagage med sig, eller hvad det nu måtte være. Ja. Altså mange af mine skulpturer er jo den lille, der trækker en sten. Mm. Og nogle gange er stenen jo, den har tit bare været udtryk for, jeg har jo lavet serier af mennesker, der gik i ring og bare sten og slæb på ryggen. Og altså det har jeg lavet skulpturer med, ikke? Og det er også med i nogle af mine malerier. Altså, at de har en bagage. Og de små mænd, der trækker sten, som rigtig mange kender, de har som regel også en sten på ryggen. Mm. Og det er jo også en lige så klar bagage, men det er også for, at de kan stå balanceret, for de står løst på stenen. Så det er både praktisk, at der er balance, ikke? Mm. Jeg tænker også teknisk. Det gør jeg jo. Altså, det er en del af det, ikke? Mm. At det fungerer. Den her skal jo også kunne stå. Altså, skal være balance. Ja. Så det er jo det, jeg tænker også, ikke? Mm. Mm. Så det. Hvad er dine tanker bag ved sådan en skulptur som denne her? Har du noget, du kan fortælle? Ja, altså det, jeg kan fortælle, det er, at alt det, jeg laver, kalder jeg egentlig human landscape. Mm. Altså menneskelandskab. Og nu kommunikerer jeg også udstillet i udlandet nogle steder. Sådan noget. Så nu kalder jeg det, og jeg sender det også ud til udlandet og sådan noget. Så derfor kalder jeg det human landscape. Men menneskelandskaber kan vi kalde det oversat, ikke? Men det er mennesker på vej. Ja. Altså, så det er det. Det er også det, der kommer med i de her historier, ikke? Mm. Det er mennesker i bevægelse, mennesker på vej. Og det har også været mine malerier. Mm. Og de første malerier, jeg egentlig debuterede med på Den Fri og sådan noget, for mange år siden og sådan noget, det var også mennesker på vej. Det var inspireret af Michelangelo. Ja. Det var, altså, og Michelangelo viser bevægelse rigtig meget i sine billeder. Ja. Så det var meget inspireret af det. Ja. Og så elsker jeg også tegneserier, for det er også meget bevægelse, ikke? Ja. Altså, så det. Det er sådan nogle ting, jeg egentlig også godt være med. Og det er så også, når jeg laver ting på pindene, eller noget. Altså det er hele tiden mennesker i bevægelse, ikke? Mm. Eller på vej. Men den her, den fik vi vist ikke. Nej. Og men det er så fordi, at både mine malerier, men også i leret, der sker jo altså af tingene, som bliver lidt mere opløst. Nu er det ikke helt opløst her. Men nogle gange forsvinder det næsten, så det ligner en klump. Af landskabet eller verden, ikke? Og det her bare for at fortælle, at jeg også tit laver grupper, der sådan spontant bliver en del af landskabet, ikke? Mm-hmm. Og så det er, nogle gange bliver det sådan lidt tydelige figurer sat sammen, ikke? Og nogle gange bliver det lidt abstrakt, og nogle gange så vælter de rundt mellem hinanden, ikke? Og bliver sådan et landskab. Og
i de der landskaber, også i mine malerier, er der mennesker, der mødes, og de krammer, og de kan skubbe en anden væk, og de kan bære hinanden, og de kan, altså, og de kan forsvinde ud i landskabet. Ja. Ja, og der har vi nemlig nogle billeder fra, fra din have, hvor du også har udstillet lidt skulptur, og der er i hvert fald et par skulpturer, hvor at der er nogen, der ligger lidt i bunke, kan man sige, af mennesker, ja. Som du har, ja. Har lavet. Ja. Ja, altså, ja, men er det nogen, ja, jeg har også nogen inde i galleriet, som er næsten ligner noget organisk, så kunne være sådan noget under vandet eller et eller andet, ja. Der egentlig også er mennesker, ikke? Mm. Men jeg har også, altså jeg bruger meget materialer, jeg finder, og nogle af de ting, der er med i min udstilling i haven, som jo er undervejs, ikke? Det er noget, jeg har fundet ved et teglværk. Mm. Ja. Gamle forbrændte sten, ikke? Som jeg synes har nogle fantastiske overflader. Mm-hmm. Og de ligner jo nogle af de overflader, jeg selv laver. Det er måske også derfor, jeg er så vild med dem. Ikke? Men, og der har jeg så faktisk de røde figurer. Det er faktisk noget sten, jeg har, noget ler, jeg har gravet. Nå, no, ja. I samme område, som jeg fandt det. For det var et område, hvor teglværket var. Mm-hmm. Og så har jeg gravet noget ler. Mm. Og lavet figurer af det. Mm. Men det er meget forskellige figurer, man kan se i mit have, fordi jeg også har lavet nogle søjler, der bare er sten fundet på Bornholm. Og nu er så ved at lave søjle, hvor der også kommer nogle skulpturer ind imellem. Yeah. Altså, det bliver den tredje søjle, der er lavet to nu, ikke? Det var i hvert fald meget inspirerende at både se dit galleri, men også din have derovre. Og du har jo så lovet mig, at vi får lavet et program mere, hvor du fortæller mig lidt om dine billeder og, ja. Og den udvikling, du har gennemgået i maleriet. Ja. Men tak, fordi du kom for nu. Selv tak.